Hej YouTube, vel fra Ejendom her med en opdatering her i december. Så er der er sket rigtig mange forskellige ting i løbet af november måned. Så husk, hvis I kan lide den her slags update video, så giv videoen en like, hvis I er nye til kanalen, subscribe til vores kanal. Men lad os kigge på, hvad jeg vil gå igennem i denne her video. Så vi har købt et nyt hus til Hugo, som er en hamster. Vi har udlejet vores syvende udlejningsbolig efter to uger. Vi har skiftet et vindue, vi har, eller vi har haft problemer med et vindue i vores 8. udlejningsbolig. Så har der været valg i Amerika. 5. udlejningsbolig er blevet gjort klar. Vi har købt en ny computer. Vi har repareret lidt på den 5. 6. udlejningsbolig. Så har vi haft nogle fuger, der er gået i stykker i første udlejningsbolig. Vi har været lidt uheldige ved bilen. Vi har, eller jeg har fjollet lidt med døre i vores anden udlejningsbolig. Vi har fjernet ovnen i vores tredje udlejningsbolig. Vi har haft nogle problemer med corona. Bironen af i Kina og i Shenzhen. Jeg ved ikke, jeg så siger det nok ikke rigtigt. Men der har hun været nede og besøge en veninde. Så har vi skiftet toilet i vores fjerde udlejningsbolig, og så har vi jo tjent lidt penge på YouTube. Og så har vi vores kursus i finansiering af ejendommen, som kommer til januar, som vi lige har en opdatering på. Men lad os starte fra en anden af med corona. Så corona er irriterende. Man skal have maske på, man skal holde afstand, man må ikke øh, have mere end de her 10 kontaktpersoner. Det har jeg egentlig prøvet at holde mig til så, så godt som muligt. Jeg øhm, har egentlig ikke kontakt til så, så mange mennesker på, på, daglig basis, men jeg er jo nødt til, øh, som man kunne se i oversigten også, at snakke med nogle af vores lejere. Så har vi jo så en lejer, der desværre ringede til mig tidligere i dag og siger, at hun har fået corona, konstateret corona. Og jeg var over at besøge hende i fredags. Og så må jeg jo tage mine forholdsregler, og så jeg skyndte mig, når hun havde ringet til mig, så var det direkte ned til testcenteret og blive, blive testet. Så jeg blev testet inden for en halv time fra, at jeg fik det at så ringede jeg så til de mennesker, heldigvis ikke så mange, som jeg har været i kontakt med øh, i løbet af den sidste uge, for at sige, at jeg har været i kontakt med en, der har fået corona, og nu øh, bliver jeg testet, og så skal jo så vente de her 48-72 timer på og få et resultat. Så det er lidt irriterende. Det, er sådan, det er irriterende med corona, det ligesom begrænser vores øh, vores frihed. Men man kan sige, da jeg så besøgte lejren, så var det jo for at se den her lille søde hund, øh, som hun har fået. Øh, og den er jo fantastisk og hedder Bellis. Øh, så den er. Ja, fantastisk lille hund, som så fik en lur på mig. Øh, utrolig sød, utrolig. Uuuh, op og køre, og så er den helt nede bagefter. Øh, men, men sød lille hund men irriterende med corona så 48 timer så tager jeg en test til og så må vi jo så se det så håber jeg at jeg ikke har, har fået corona i hvert fald så har Hugo jo fået et nyt hus og han er rigtig glad og trives rigtig godt og øh, nyder, nyder livet har ikke så meget lyst til at komme ud af sit bur mere og lege men øh, sådan er det han har det godt, har et godt hamsterliv efter han er blevet adopteret og kommet til Rødby så vores øh, syvende udlejningsbolig har vi jo fået lagt nyt gulv i, som man kan se til venstre, og vi har fået tømt garagen. Der var også en del møbler i, og vi har fået en del kommentarer henvendt om, vi muligvis skulle have solgt de her møbler. Og så man siger. hvis vi havde solgt møblerne, så havde vi kunne tjene en, måske en 10-15.000 kroner, som vi så kunne have brugt på den næste udlejningsbolig. Og det er retrospekt, så er det jo rigtigt. Øh, det vil have givet rigtig god mening, men man kan sige, det er ikke vores primære beskæftigelse er ikke at, at, sælge ting, og vi ved heller ikke rigtig, hvad, hvad tingene er værd. Men hvis vi på et tidspunkt får en masse plads, hvor vi kunne stille det, jamen så kunne, kunne, man sige, så kunne, kunne, det også være en del af forretningsplanen at kunne sælge alle de ting, vi, vi overtager, når vi køber alle de her hus. Men den er blevet lejet ud nu, 14 dage efter, at vi overtog den, og lejer har overtaget boligen. Så har vi overtaget vores 8. udlejningsbolig, hvor vi vidste, at vinduerne skulle, skulle, skiftes, men man kan sige, at en uge senere, så faldt vinduet ud. Så det er jo, kan man sige, det er jo en K3 i forhold til, til, de gamle tilstandsrapporter. Så det var shit, vinduet er ud, Tanken var egentlig, at vi skulle skifte vinduerne til næste år, men så var det hurtigt ind på, på nettet at bestille to nye vinduer, som så lige er kommet. Så har jeg jo så problemer med, at jeg kan ikke løfte de her 60 kilo vinduer op selv, og så nu skal jeg jo så vente på det her corona-svar, før jeg kan få nogen til at hjælpe mig med at sætte det her vindue i. Men det er i hvert fald kommet, så vi bestilte to vinduer, og de kom faktisk dagen efter, jeg bestilte dem. Så, så det var rigtig godt, men irriterende, at vinduet faldt ud. Så, men nu kommer der i hvert fald to nye vinduer i. I huset der. Resten blev skiftet til næste år. Og så har det jo været valg, og en af naboerne til os, han, han var over og lege lidt med, med noget af det affald, vi havde hævet ud af huset, og skrev så Pennsylvania, Texas og alle de forskellige stater, og har haft en fest i løbet af natten uh, i forhold til det amerikanske valg. Så ja, så det var, det var egentlig meget sjovt, hvilket også er jo interessant med det her valg, men uh, det er jo en helt anden historie. Så har jeg arbejdet på vores femte udlejningsbolig, som vi så selv bor i nu, eller jeg bor der, hvor jeg har lagt nyt gulv, så jeg har lagt 120 kvadratmeter gulv i huset, og lavet nogle andre ting, jeg har fået sat tapet op og repareret vinduerne, efter der havde været vandskader i loftet. Jeg har også lejet et værelse ud, så jeg kan få dækket noget af huslejen derigennem. Derudover har jeg har fået repareret loftet. Så det er jo igen. Først skal man have repareret taget. <laughs> Stansulykken. Og når, når taget så var, var lavet, og jeg har tjekket, at der kommer ikke mere vand ind, jamen så er det op med at få skåret de her stykker træ ned, få dem skiftet, få skiftet noget af isoleringen, og så en dampspære op, og så ny gipsplade på. så skal det jo bare spartles og males, og så det er det klar. Så det er kommet væsentligt længere med. Jeg løber så tør for de her gipsplader, man har lige købt nogle flere her den anden dag. Så det er et projekterne i den næste uge, det er at få lappet alle delene, også i erhvervsdelen, som så ja, få, få lukket, få sat nye, nye gipsplader op, så, den, så, så står, så den skal. Døren hernede bag os, den skal også skiftes. Det kan også være, at jeg simpelthen blænder døren af, sådan at det bliver totalt opdelt, så man har en del, der er en bolig, og en anden del, der er en anden bolig. Øhm, har jeg har ikke helt besluttet mig for endnu, men det kan være, at jeg blænder døren af og fjerner det, så det bliver helt totalt separeret. Det er sådan lidt mærkeligt, at man bor et hus, og så er der en dør ind til naboen. Øhm, ja. men, men, det går i hvert fald fremad med, med det projekt. Så havde vi øh, nogle fuger, der var gået stykker i den første udlejningsbolig, så lejer ringer til mig og siger, har et eller andet med de her fuger, så var jeg ude, og så kunne man simpelthen pille fugerne af med, med, med fingrene. Så det er ikke så smart. Man skal, hvis man har lavet badeværelset rigtigt, så er der jo et dobbeltlæssystem, kan man sige, hvis man følger anvisningerne. Så det gør ikke så meget, at fugen er gået i stykker. Man skal så gøre det rent, fjerne det her svamp, der havde sat sig, som man kan se det sorte, og så lade det tørre ud, og så putter man en, en ny fuge, der er tæt på i stedet for. Så der igen er de her to lag. Øh, sikring, øh, så der ikke kommer vand ind i konstruktionen. Så bliver vi jo ved med at have problemer med toiletter og kloak og afløb. Så øh, vi har toilet igen, der er stoppet. Det har vi faktisk ret tit af de her toiletter stoppet, men nu har vi fundet ud af, hvorfor de gør det. <laughs> så erfaring bliver man klogere. Eller, ja. Men vi har fundet ud af at det, er, fordi der er meget, rigtig meget kalk i. Så simpelthen nede i, i vandlåsen, der sætter kalken sig, så, så, så vi skal have skrevet ind i vores øh, i vores husordner, at man skal putte øh, toiletret i toiletterne to gange om ugen i hvert fald. Øh, for ellers så, så stopper de til, og hvis man skal lave stort, så kan det ikke komme ud. Øh. Men vi fik skiftet toilettet her øh, til et, der så var 460 cm højt. Det tidligere det var så 400 cm, men vi fik et, der var 460 cm højt, som så kostede 1700 kroner. Øh. var også på leje vil gerne have et højere toilet, hun synes, der var lidt langt ned. Så det er der i hvert fald kommet styr på, et nyt toilet der. Så. Så øh, skal jeg skifte den dør. Øh, <laughs> og. Det var også min mor, som så leger den anden udlejningsbolig af øh, Og hun. Øh, hun stod med målbånd og siger, ej, Skal vi ikke måle dørene og se om de passer? Af? Og jeg var sådan lidt. Nej, nej, nej. Den her dør. Den, siger, det, det, den passer sikkert fint. Øh, så. Øh, øh, ja, så. Nå, der var lidt, lidt rigelig øh, ventilation, kan man sige. Øh, det er så fint, der er ventilation. Øhm, og så gik jeg jo så ud, og så tog jeg så næste dør. Der var jo tre døre, og så tog jeg næste dør, og så igen, ja. Ja, den passede sig heller ikke. Så blev jeg lidt sur og satte mig i sofaen og sur lidt. Og så gik jeg ud og tog den tredje dør, den passede så øh, ja, så det var en af de ting, man måske ikke er så, så stolt af, at man har gjort. Så den tredje udlejningsbolig har vi fjernet, eller har jeg fjernet ovnen. hun var ikke interesseret i den ovn, og ville egentlig gerne bare have, at der kom et almindeligt komfur ind i køkkenet. Så jeg fjernede ovnen, og så havde jeg ringet til elektrikeren, som så kom ud og skulle øh, lave et stik, så ovnen kunne blive sat til, og så fandt vi ud af, at der var kun en halvanden kvadrat øh, kabler, og der var ikke nogen jordledning øh, fra, øh, til el. Så, så, det skulle laves, men det havde han så ikke lige tid til, for jeg havde egentlig bare bedt ham om at komme og lave det der stik. Men så var ja, kablerne ikke tyk nok. Så nu skal vi have trukket nye kabler. Det kan man så også godt komme ud for. Man kan sige, at det er ikke den dyreste reparation, men øh, ja, det skal jo bare være i orden. Så, så det bliver lavet i orden. Og så havde jeg parkeret ude på Havnegade, øh, og de kører, jo, øh, var, eller kører materialer til, til femeren, og så er der en eller anden, der har kørt forbi, og så har han så tabt nogle af de her materialer på min bil. Han har så været så flink, og han var over at fjerne materialerne igen, som eller, hvad han nu har tabt på bilen. Øh, men han lagde sig ikke nogen sædl om, øh, at han var ked af, at han havde ødelagt min rude. Øh, så det var så mit eget forsikringsselskab, der skulle ind og, og skifte Så jeg fik skiftet ruden, men det er ret irriterende. Man skal må tage ansvar, hvis man øh, ikke har bundet ting ordentligt fast, og man ødelægger en anden bil, Så må man altså, lægge en sædel, øh, og så må man jo ja, binde tingene bedre fast en anden gang. Så er Sharon jo i Kina og hygger sig rigtig meget med at sende billeder af mad, øh, som jo ser, ser, godt ud, og hun har det godt dernede. Øh, så der er jo ikke nogen corona i Kina jo. Ja, så, så har hun været en veninde i Shenzhen. Øh, og ja, sendt en masse billeder derfra og har hygget sig med, med sin veninde, så det er, det er rigtig godt. Og så sendte man en hel masse billeder af, af mad. Øh, og så sidder jeg her og, og, spiser den kedelige danske mad, og så får jeg de her billeder. Og så jeg har jeg sagt til hende, at så må hun jo øve sig, så hun kan lave det her mad til mig, når hun kommer, kommer tilbage. Så hun har fået visa, så hun får lov til at være her fra midten af, slutningen af januar, og så tre måneder frem. Så det, det glæder vi os til. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at prøve den her potte-ting med ild under, som så er den ret, der er allerøverst så højre. Det så, det så ret fedt ud. Ja, uh, yeah. så det er muligvis også uh, et besøg værd i fremtiden, at tage, tage, tage derned og kigge. Så har vi fået en ny computer, som jeg har fået af min svigermor. Uh, den til højre. Uh, det er fordi, det tager lidt lang tid at lave de her videoer. Så når man har lavet videoen, så skal man lave noget, der hedder render. Hvor den bliver lavet til en film, man kan, man kan lægge op på, på internettet. Og det tager rigtig, rigtig lang tid uh, Men den gamle computer. Så vi har købt en ny sådan en Ryzen 9 5900X øh, RTX 3080 computer med 64 GB RAM. Øh, så, så det skulle gå noget hurtigere med det. Så, så jeg ikke skal bruge så meget tid på, på den del. Øh, så det er rigtig, rigtig fedt. Jeg øh, har ikke fået brugt den så meget endnu, men, øh, men det kommer jeg til. Jeg skal også have lavet et øh, dedikeret rum til... Øh, til at optage videoer. Man kan sige, at den green screen, jeg har bag ved mig, og det her lys, der går ind her, det er, fordi det her det rum er slet ikke lavet til det, og lyset slet ikke er til det, så bliver, flimrer jeg nogle gange. Så det bliver fedt, når, når jeg får tid til at lave et, dedikeret rum, hvor jeg kan sætte lyset, så det sidder rigtigt. Så det glæder jeg mig, glæder mig rigtig meget til, også fordi det så løfter kvaliteten af de videoer, vi laver. I forhold til YouTube, så var der også nogen, der spurgte til, jamen, hvor meget man, man tjener på det. Og vi er jo nået over 1000 subscriber, så vi er næsten på 1400 nu. Og vi har haft lige knap næsten 16.000 visninger inden for de sidste 28 dage. Og der har vi jo så inden for de sidste 28 dage tjent 918 kroner og 73 øre, og i november har vi tjent 879 kroner og 93 øre. Så skal man så selvfølgelig betale skat af det, så er der ikke så meget tilbage. Så det er jo sådan en, en hygge hygge ting at lave YouTube-videoer, men det er jo det er meget sjovt og fedt, at man kan få lov til at dele sine erfaringer og tanker og idéer. Så har vi øh, haft vores kursus, øh, som vi har solgt syv af her i øh, forbindelse med, med Black Friday. Vi har kørt noget tilbud, som slutter op på mandag, og så kører vi et andet tilbud frem til, det kommer den 4. januar, og så bliver prisen jo så normal pris. Øhm, og det er rigtig fedt, at vi har kunnet få solgt dem, og det så har kunne frigøre noget tid, som jeg så kan bruge på at, på at lave det her kursus. Så det bliver rigtig, rigtig godt. Så det ser vi rigtig, rigtig meget frem til. Og glæder os også til her midt i december, så laver vi sådan en, en Zoom-kald med dem, der har købt det, som var, hvis de, hvis de er interesseret i, i, vores Facebook-gruppe derinde, så, man, så, de kan stille de spørgsmål, de så eventuelt skulle have også. Ikke nødvendigvis relateret til kurset, og det gør vi så også igen til januar. Så det, det bliver rigtig fedt at kunne få noget pingpong. Hvis I kunne lide vores opdatering video, så husk at give den en like. Hvis I er nye til kanalen, subscribe til vores kanal. Hvis I har nogle kommentarer, nogle videoer, I godt kunne tænke jer at se, bare vil sige hej, så er det altid velkommen nedenunder. Og ellers så må I bare have en rigtig dejlig.